Vi vil gerne anbefale, at man går ind og ser Steve Porcaros synthesizer tutorials. Fordi han er sådan den vildeste person, som sådan i løbet af jamen, meget, meget få minutter kan sådan... Han står altid sådan slår ned på de her knapper på synthesizeren. Lige pludselig så har han bare sådan en eller anden vanvittig lyd, ja, som kun han kan lave på den tid, som han laver. Altså man vil faktisk sige, at ens liv er ikke fuldendt, før man har set. Nej. Fordi at han er så karismatisk. Og så også, det er jo ret rimelig heftige synthesizers, han står med. Og det er sådan, altså jeg ved ikke, hvad de ting, han laver, han gør. Han står bare lidt slår på det, og så har han sådan dejlig langt hår, og svinger den lige gang, man kigger lidt frækt i kameraet og snakker om. Det, hvis man ikke ved, om Steve Porcaro er, så han er synthesizer-fyr i Togo, og har været med til at skrive rigtig meget Michael Jackson og sådan noget. Så det skal man helt klart tænke.